Det her er sejlsport, som vi kender det på naturens præmisser og på det åbne hav. Nu kommer der en ny form for sejlads, der foregår foran computerskærmen. Dansk Sejlunion vil til at satse på e-sejlsport. Ikke mange meter fra Øresund. Er alle gruppe 2 klar? Men i sikker afstand fra brusende bølger og voldsomme vindstød sidder de. Så er vi i gang med anden sejlads. Og kigger ind i en del af fremtiden. Der er en, der er tyvstartet, Morten. Det er jo de samme ting, man skal tænke over, når man sejler rigtigt. For det her e-sejlsport er med støtte fra Danmarks Idrætsforbund nyeste tiltag fra Dansk Sejlunion. Vi tror, at det kan være med til at udvikle sejlsporten. Vi synes faktisk, at det er værd at anerkende som en rigtig del af sejlsporten. Derfor foregår klubaftens kapsejlads her i Skovs Hoved indendørs. Nu kan man se, at jeg allerede ligger 6, så jeg ser, om jeg ikke kommer længere op. Og selvom det er uden naturens elementer rasende omkring sig, er det ikke helt uden hold i virkeligheden. Der er noget med, hvordan vinden ligesom bevæger sig, og så er der også, hvordan man skal komme rundt på en bane. Det er jo det samme, man skal bare trykke på nogle knapper her, i stedet for at holde en rorpind i stedet for. Derfor ser de hos Dansk Sejlunion store perspektiver i e-sejlsporten, som de håber blandt andet kan bruges til at træne regler og taktik, og fastholde folk i sejlsportsmiljøet hen over vinteren, eller hvis økonomien bliver for stram. Der er masser af muligheder i det. Måske så store muligheder, at vi her til lands også kan blive en stor e-sejlsportsnation. Det kunne da godt være, at vi også den vej igennem kan gå efter guld til Danmark. Selvom nogen stadigvæk foretrækker rorpind frem for iPad. Jeg synes måske, det er sjovere at sejle i virkeligheden. Det går ikke særlig godt lige nu.